Nej, hvor er det rart at få det frisk luft i lungerne, mand. Især med sådan en klam tøvmandskvalm i maven. Det er sgu rart at komme væk fra familien en gang imellem. Men hvorfor i verden skal de også være så pisse åndssvage og ikke forstå en skid? De har sgu da også været unge engang og kravle ud af vinduet for at tage til fest. Det er da ikke så mærkeligt. Det var måske ikke det bedste at gøre, men jeg skrev da en sæd til mor, så jeg blev nok lidt på det. Hvis jeg nu bare havde en mor, der ikke skulle være åbnet og komme hjem klokken 2:30, når jeg måske bare var en lille bitte smule fuld og havde små problemer med trappen. Hvis jeg nu bare kunne lade mig klare det selv, jeg skulle gå på trapper hele ned. Det er noget smartere bare at sove i min veninde, så må jeg ikke ret til at vide, hvor og hvornår jeg kommer hjem. Men på den anden side, man vælger vel ikke selv sine forældre, og man er vel helt aldrig tilfreds. Der gik en gammel mand. Mor kommer altid med hele den lange prædiken om cykel uden cykelhjelm, alkohol og går alene og alt det andet farligt. Men jeg synes nu egentlig, at jeg klarer det meget godt. Men nu er jeg også snart voksen, og der er flere og flere ting, jeg selv skal klare. Selv betale tøj, selv betale café-besøg med veninderne, selv vaske tøj og selv gøre rent. Og alligevel er jeg kun barn. Mor bestemmer, hvornår jeg skal komme hjem fredag aften, og far skal gå med møde, når jeg går lige hjem. De bestemmer, hvad jeg skal spise, drikke og hvad jeg skal se i fjernsynet. Så jeg vil egentlig ikke så voksen alligevel. Men hvorfor tager jeg egentlig til fest? Det er i hvert fald ikke for at drikke mig i hegnet eller undgå familien. Nej, det er fordi jeg gerne vil være sammen med vennerne og bare for at have det skide sket. Og bare for at få ugen afsluttet på en mere spændende måde. Jeg vælger vel egentlig selv, hvad jeg bruger mine kræfter på. Og lige for tiden handler det nok mere om bare at være sammen med dem, man allerbedst kan lide. Så gider jeg ærligt talt ikke bruge tid på dem, jeg bare ikke kigger sammen. Men på den anden side, jeg går i 9. klasse og eksamen lige om hjørnet. Så jeg bliver vel nødt til at tage mig lidt sammen og prøve at få noget godt ud af det, når jeg er færdig med folkeskolen. 11.100 timer, eller 2.000 dage, jeg har brugt på at gå i skole. Så det er nogle mærkelige ting, man regner ud, når man kan det. Men jeg vil jo gerne have en ordentlig uddannelse og fremtid. Jeg vil jo ikke ende op som skvat. Prøv at tænk, hvis jeg bekendt. Hvis jeg nu stod på en scene og gav den max gas. Hvis jeg blev råbt i hele verden, og alle vidste, hvem jeg var. Hvis jeg havde det billigste sceneshow med ild, lys, billige kostymer, og jeg red på bølgende mennesker. Det kunne være meget svært. Men det er skidsmiddeligt svært altid at bryde til at række. Dans, musik og familie vil jeg absolut heller ikke glemme. Det er og bliver vanskeligt. Gud, hvor er jeg heldig. De betyder så sindssygt meget, de veninder. Hvis jeg ikke havde dem, tror jeg, jeg ville bryde psykisk ned. Jeg var sammen med dem 24/7. 364 dage. Altså, jeg er jo ikke tit sammen med dem på min fødselsdag. Men på den anden side, de kommer jo tit forbi alligevel og siger tillykke. Så, ja, det er nok 365 dage. Helt over rundt, du. Men hvorfor betyder det egentlig så meget? Altså, de kender mig næsten bedre, end jeg selv gør. Jeg deler cirka alt af dem, og alle de problemer, jeg går rundt med. Alle mine veninder, alle mine veninder, alle mine veninder. What? Han så sjovt, ham der snakkede med Greenpeace, men han må godt nok tænke ud af posen for at få sådan noget grineren hår. Men hvor er de lige henne? Skulle vi ikke mødes for en barasser?